Jeg vil starte med at sige, at jeg blev opmærksom på, på den her sag omkring salget af Dong for efterhånden et godt stykke tid siden. Det var, det var min farfar, som havde et meget tæt forhold til Dong, som satte mig lidt ind i sagerne. Jeg vil sige, da det gik op for mig, hvad det var, der skulle til at ske, at man både var i gang med at sætte ud af og privatisere noget vital infrastruktur, og ikke mindst, at man vil sælge en del af det til ingen mindre end investeringsbanken Goldman Sachs, som jo har haft, må man sige, en rimelig stor og rimelig negativ rolle at spille i finanskrisen, og også har en del dårlige sager hængende på sig. Så vil jeg sige, så bliver jeg rimelig oprørt, og jeg blev ret overrasket over, at der ikke var flere, der var oprørte, og at der sådan set ikke var mere opmærksomhed på den her sag. Og så stille og roligt, så gik det op for mig, at jo flere jeg faktisk snakkede med om det her, jamen der var faktisk rigtig mange, der overhovedet ikke vidste, hvad det var, der skulle til at ske. Der har været helt ekstremt lidt opmærksomhed på den her sag i forhold til, hvor stor betydning det har på en lang række områder for os som den danske befolkning, som skatteydere, som elkunder og alle mulige ting. Og jeg vil sige, at jeg synes, at hver gang man snakker med nogen og fortæller om det her, og man kan også se det efterhånden på debatten, jamen så er der rigtig mange mennesker, som bekymrer sig rigtig meget om det her. Og det kan man jo også se her i aften, at der er så mange af jer, der er mødt op. Det er vi rigtig, rigtig glade for, at I er med til at sætte endnu mere fokus på det her, der skal til at ske. Men man kan sige, at det er jo en kompliceret sag. Altså der er både der er en politisk proces, der er en konkret aftale, der er nogle perspektiver omkring rettigheder for elkunder, der er en masse forskellige ting, der er gået med Saxes rolle, og derfor så har vi inviteret nogle kloge mennesker, som forhåbentlig kan være med til at udrede det her for os. Frank Aagen, finansordfører for Enhedslisten, Christian Weise, direktør for tænketanken Tevea, og Jørgen Astrup, som er tidligere direktør i Midtbank og formand for det økonomiske råd på Færøerne. Men inden vi går videre og giver ordet til dem, så vil jeg sige, at vi også har inviteret repræsentanter fra regeringen, både Socialdemokratiet, Det Radikale og SF. Der er desværre ikke nogen af dem, som kunne komme eller som har prioriteret at komme her i aften. Det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, fordi det kunne have været rigtig rart at høre, hvad de har at sige og måske en eller anden art af en god forklaring. Så har vi også inviteret Dansk Folkeparti, fordi at de deler forligskredsen, og så har de jo spillet en, må man sige, meget, meget spændende rolle her de sidste par dage, med at vi har set nogle forskellige udmeldinger. Jeg tror, der er også en del af der så deadline, ligesom mig selv her i søndags, hvor Morten Messerschmidt var inde og sige, at den her aftale vil de på ingen måde bakke op om, og Christian Thulesen Dahl har vævet lidt frem og tilbage, og det er egentlig meget spændende, hvad det er, der skal se. Jeg ser, at Bjarne Kurian siger, at der er ingen B-plan, hvis Dansk Folkeparti trækker sig. Så de spiller også en ret spændende rolle. De kunne desværre heller ikke komme. Men som I kan se, så har vi lagt et postkort, hvis jeg opdagede det, på alle stolene. Og meningen med det her postkort og en kuglepen for ældrebordet, det er, at vi håber, at I har lyst til at skrive en lille hilsen til Christian Thulesen Dahl, altså Dansk Folkeparti, og bede dem om at overveje, om det ikke var en rigtig, rigtig god idé, at de trak sig fra det her forlig. Hvis I gør det, skal I aflevere dem heroppe i baren bagefter, og så tager vi dem med over og lægger i hans dueslag. I kan også tage et billede af det her postkort, når I har skrevet det på Facebook eller andet, og opfordre andre til at gøre det. Det ville være rigtig fint, hvis vi kunne lægge et pres den vej igennem.
Så kan jeg også sige, at det her arrangement afholdes jo af kritiske aktionærer, og hvis man synes, at det lyder som en spændende forening, jamen så kan man høre lidt mere om den. Jeg skal lige se, hvor Martin sidder der. Så kan man gå op i pausen eller efterfølgende og høre lidt mere om kritiske aktionærer. Der er en generalforsamling om et par uger, så det er jo ikke noget dårligt tidspunkt, hvis man har lyst til at være en del af den forening. Men aftens program er således, at jeg vil starte om et øjeblik med at give ordet til Frank Aaen. Bagefter så vil Jørgen Astrup tale, og til sidst Christian Weise. De får hver 10-15 minutter at snakke i, og så efterfølgende tager vi nogle helt opklarende spørgsmål, hvis der skulle være nogle af dem. Og så tager vi en pause, og bagefter pausen så åbner vi op for debat og spørgsmål og kommentarer. Men et eller andet kan man gøre. Og det er rigtigt, at vi kan bare tage imod flere medlemmer. Det er jo rigtig fint, og hvis nogen har gode idéer til, at vi skal rejse af spørgsmål, så gør vi også meget gerne det. Helt, helt sikkert. Jamen lige sagt før, altså hvem støtter det her projekt om, at man skal sælge aktier i DONG til Goldman Sachs? Jeg har ikke hørt en eneste ud over finansministeren. Han synes, han er en god idé. Han er et eller andet sted, jeg tror, han er blevet lidt forelsket i de der store finansfyrsteselskaber. Jeg kan ikke forstå, hvad det er, men han bliver helt weird i øjnene, når han skal snakke om Goldman Sachs, om Standard & Poor's, hvad det nu hedder alle sammen. Jeg ved ikke, fordi der var et eller andet over i finansministeriet, de blev sådan fuldstændig helt... bare lige at få lidt smil på læben af de store finansselskaber, så synes jeg, det er rigtig godt. Men hvis jeg spørger ordførerne fra de forskellige partier, altså fra regeringen, fra de radikale, altså Socialdemokratiet, Radikale og så videre derudad, så er det meget svært at få dem til at sige, at de synes, det er lidt godt. Det kan de faktisk ikke forklare. Og det er selvfølgelig, fordi de har det samme grundsynspunkt, som jeg tror, de fleste af os, der er, at Goldman Sachs, hvad er det nu lige, I skal ind og bestemme omkring dansk energipolitik? Og det er jo det, der er kernen i det. Altså et er, at man gerne vil lave en børsnotering af DONG. Det har man så set ville i cirka 10 år. Ja, måske er nødt til at lave det reklame for Enhedslisten, fordi første gang det var fremme, at man skulle børsnotere DONG, der sørgede de for, at det kom ned i folketingssalen til debat, og så var det så heldigt, at vi ikke meldte, og derfor blev det ikke gennemført. Så kort tid efter, så prøvede man en gang mere at lave et beslutningsforslag om, at DONG skulle børsnoteres, og så hvad hedder det, så sagde de igen, nej, det ville vi ikke være med til, vi ville have ned til debat i folketingssalen. Logikken er jo ved det, når man har finansudvalget, det er, at hvis man kan, hvis alle partier er enige, så vedtager man bare i finansudvalget. Og det er kun, hvis det er sådan, at et parti, det kan så nogle gange være Enhedslisten, der siger, ret ofte Enhedslisten, der siger, at det vil have ned til debat åbent i folketingssalen, så skal det først debatteres i folketingssalen. Og det skete altså anden gang, der kom der så et forslag for os, om det skulle ned i folketingssalen, og så blev det, så kom finanskrisen. Så kunne jeg godt sige, at det var en rigtig dårlig idé at sætte DONG i på det tidspunkt. Så blev det ikke sundt. Og nu her har vi så tredje gang, hvor det igen var sådan, at alle partier syntes, det var en rigtig god idé at sælge DONG på børsen. Og så sagde Enhedslisten, at vi må nok hellere få en debat med i folketingssalen. Og det er så det, vi har lige i øjeblikket. Og så må vi se, hvornår at det bliver en beslutning. Og det her, hvis den bliver, det gør det nok desværre. Men det er sådan, at vi i hvert fald får mindst én debat mere nede i folketingssalen, om det er en god idé eller en dårlig idé. Og bare sige til jer, at hvis ikke, der er nogle gange nogen, der siger, lyder det ikke bemærkende, alle partier på den Enhedslisten. Men lige præcis her, så er det en rigtig god idé, man har alle på den Enhedslisten, for så er der altså ikke været nogen debat, så var DONG blevet solgt før nytår. Men nu kommer der altså en diskussion en gang mere nede i folketingssalen, og så må vi se, om det lykkes. Og som sagt, der er ikke nogen af de partier, vi har i Folketinget, udover finansministeren,
som går ud og siger, hvorfor det er en rigtig god idé at børsnotere Dong, og hvorfor det er en rigtig god idé at give Goldman Sachs 19% af aktierne, og ikke bare 19% af aktierne, men en veto-ret på en lille. Altså, de kan fremover til slut, om de synes, en ting er god eller dårlig. Og hvad vil de vurdere det i Goldman Sachs ud fra, om det er godt eller dårligt? Jamen, det vil de jo selvfølgelig vurdere ud fra, hvad de regner med, at de selv betaler flest penge på. Og jeg ser så ind, som i dag har jeg fået et svar fra, hvad hedder det, finansministeren, og jeg spørger, har Goldman Sachs andre interesser i energiproduktion i Europa? Jamen, det ved de ikke lige noget om. Jamen, det var helt vildt. Der er ikke nogen privat virksomhed, der nogensinde vil sælge en bestemmende aktiepost til et andet selskab, uden at vide, hvad det andet selskab vil. Det er jo sådan set helt elementært, hvis man har gået halvt år, tre kvart år på handelsomskolen, CBS, som det hedder nogle dage, jamen så vil man jo få at vide, at selvfølgelig tager man stilling til en mulig købers interesse i at købe aktier. Det har man altså åbenbart ikke gjort her, for her har man bare sagt, det er dejligt, at Goldman Sachs vil købe for nogle milliarder kroner aktier i Goldman Sachs, hvor er de domme, men man har ikke taget stilling til, hvad de vil bruge de aktier til. Og det, altså, jeg mener, det er fuldstændig helt ude af, hvad hedder det, normal forståelse for, hvordan man udvikler et selskab. Og så kan man sige, at det er også underligt, når nu er de partier, der er med til at lave det her selv, der er aktier, når de nu siger, at det går de ind for, så er det ikke ret lang tid siden, de sagde, de samme partier, i hvert fald flere af dem, at dengang man solgte aktierne i TDC, var det en dårlig idé. Og det var det jo, fordi TDC jo har en ganske afgørende indflydelse på internettet og på alt, hvad hedder fordeling og udvikling af telekommunikation i det her land. Alle er enige, det var nok en dårlig idé. Man har jo sagt, at det med at sælge aktier i Københavns Lufthavn til en kapitalfond, som kun har til formål at tjene penge, det var også en dårlig idé. Det siger de også, det var da en dårlig idé. Og så kommer de lige pludselig her i dag og siger, at det måske en god idé at sælge aktier til en bestemmende indflydelse i Dong. Det er også helt underligt og helt mærkeligt. Men det har man altså gjort. Og det er fordi, man har lavet en aftale, der er 10 år gammel. For 10 år siden vedtog man partier, at det var en god idé, at man solgte aktier i børsnoteret Dong. Men siden da har det ikke været debatteret. Der er også en af de ting, jeg spurgte til. Når man så har besluttet, at man gerne vil sætte aktier i Dong, har man så diskuteret under hvilke betingelser og se det. Hvordan får vi at svare? Nej, det har man ikke diskuteret. Det har man ikke gjort noget af. Det er kun Finansministeriet, der har vedtaget, at det er en god idé at sætte aktier til Goldman Sachs. Og det får vi lidt mere videre om lidt, ikke? Men altså, politisk set er det også fuldstændig helt. Det er jo alligevel Danmarks største energivirksomhed. Og så har man ikke på noget tidspunkt, de forligspartier, der nu vil stemme det her igennem, diskuteret om, man synes, at det lige er den rigtige kreds, man sætter til, og hvad er formålet med at sætte til den kreds. Det er. Og hvis jeg bare skal, hvad hedder det, skal slå af, så vil jeg sige, at altså, teknikken er sådan, og den er virkelig udemokratisk. Teknikken er sådan, at regeringen har lavet en aftale, de har skrevet den under. Hvis det var et lovforslag, så kunne vi nede i folketingssalen sige, at vi vil gerne have ændret det paragraf i loven. Og så kunne vi sætte flertal for det, så bliver det ændret. Et aktstykke, det er sådan, at det kan man tage på livet. Så nu er det lagt frem i finansudvalget, at der er et aktstykke. Hvis vi skal ændre det aktstykke, så skal vi tvinge regeringen til ikke at fremsætte det, men at trække det tilbage igen. Men det er jo dramatisk. Altså, det tror jeg, at regeringen vil gøre alt, hvad den kan for at undgå. Så i dag har vi et aktstykke, der ligger i finansudvalget, som Politikken, Jyllandsposten, Berlingeren, Radio 24-7, jo nemlig alle de medier, der er, de har stort set alle sammen siddet kritik overfor selv til Goldman Sachs. Så det viser også selvom, at protesten er nok større, end lige umiddelbart tror,
og den har også en mulighed, men der er en, jeg tror det er en 14 dages tid, hvor man kan blive ved med at bearbejde Folketingets flertal til at sikre, at det ikke bliver gennemført, det salg, som er lagt op til, men det skal ske nu, vil jeg bare sige. Må lige stille? Ja, hallo? Hold lige mikrofonen på. Jeg vil bare lige høre én ting. Jeg vil bare lige høre en enkelt ting. Fordi noget af det, som mange jo stiller spørgsmålstegn, det er, hvad kunne man ellers gøre? Altså, hvad for nogle alternative muligheder vil der være? Vi ved alle sammen, at DONG mangler en masse penge. De mangler kapital. Men hvordan kunne man gøre det anderledes end det forslag, som der ligger nu? Det er rigtigt. Jeg siger, at DONG måske mangler 8 milliarder kroner, måske 10 eller 11 milliarder kroner. Dem kunne man jo bare tage op af statskassen. Fordi det ville være billigere. Altså det statskassen har lagt op til nu, eller finansministeriet har lagt op til nu, det er, at man skal garantere, at Goldman Sachs får en forrentning, der er langt over den, som det koster, hvis det er sådan, at staten selv tog pengene op og låne dem. Altså staten låner jo i dag penge på verdensmarkedet til under 1%. Og det, man har sagt til Goldman Sachs, at I får, det er cirka 4%. Så altså, og formentlig meget mere oven i købet. Så man kan bare tage pengene op af statskassen. Det vil være en god forretning for os alle sammen, hvis man gør det. Og hvor man så siger, og det skulle jeg måske også lige have sagt lidt om det principielle, det er, skal DONG styres ud fra, hvad der giver det største overskud til private aktionærer, nemlig Goldman Sachs, eller skal de styres ud fra, hvad der er det bedste for forbrugerne og for klimaet? Ja, det er jo i virkeligheden der, der står, og det glemte, det var jeg får jo et spørgsmål nogle gange, hvorfor gør man det her? Altså, hvorfor sælger finansministeren indflydelsen i DONG til Goldman Sachs? Ja, og der er ingen, der kan forstå det, for det er en dårlig forretning. Det er en rigtig dårlig forretning. Der er kun én forklaring på det. Det er, at man i Finansministeriet meget gerne vil have det, om man så må sige, skrevet ned i ledsætterne, at dommer skal kun ledes efter, hvad der giver det størst mulige overskud. Og ikke ud fra, at det er bedst for klimaet. Og ikke ud fra, at det er bedst for forbrugerne. Det er jo sådan set næsten også alle sammen. Det er den eneste forklaring, der er på, at man laver den her forretning, det er, at man ønsker at få ligesom... Og sådan er det, det er også lovgivningen. Samme øjeblik, man har lavet en børsnotering, samme øjeblik, man har givet et selskab den indflydelse, som man nu vil give Goldman Sachs, så har man også sagt, at man må ikke tage andre hensyn, end det, der er bedst for investoren, altså overskuddet. Og det er jo i virkeligheden, det man bliver mest lidt ked af, det er, at vi har en socialdemokratisk ledet regering, som synes, det er så vigtigt, at man styrer DONG efter, hvad der giver overskud, og ikke ud fra, hvad der er godt for de ansatte, og hvad der er godt for forbrugerne, og hvad der er godt for klimaet. Så. Tak. Når denne sag har interesseret mig lidt, så er det jo fra en dybfølt undren over, at man inviterer Goldman Sachs ind i det her. Der er mange andre spørgsmål i det her, og det vil føre for vidt at komme omkring dem alle sammen, i hvert fald for mig, men vi deles jo lidt om det. Men netop Goldman Sachs, det begriber jeg simpelthen ikke. Efter at vi har haft en finanskrise, som vi har brug for at lægge bag os, at man så tager Goldman Sachs, som var indbegrebet, det gik galt. Indbegrebet. Det er ubegribeligt. Og man oven i købet tilskyder den en ekstraordinær indflydelse i et nationalt infrastrukturselskab. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det forstår jeg ikke.
Hvis jeg lige må knytte et par bemærkninger til det, som Frank Aaen sluttede med, så har man jo inden for den her branche noget, der hedder due diligence. Det er noget, man foretager, når man køber et selskab. Og der er en mulig grund til at tro, at Goldman Sachs har foretaget en due diligence af DONG. Men lige så åbenbart, og lige så nødvendigt, og lige så naturligt er det der for sammen, at sælgeren, som er den danske stat, foretager en due diligence af Goldman Sachs. Hvad er det for en stor aktionær, vi får ind? Det har man slet ikke gjort, og det gav du et par yderligere eksempler på. Jeg vil selv kun nøjes med at bedømme dem på deres meritter under finanskrisen. Det tror jeg, det var nok til, at de var uegnede. Frank rejser det spørgsmål, hvad vil Goldman Sachs, det mener jeg er åbenbart for enhver. De vil maksimere deres gevinst over kort tid. De har gennemtrumpet en forholdsvis kort horisont. De skal børsnoteres i 2017, senest i 2018. Det vil sige om en 4 år eller sådan noget. Om 4 år. 3-4 år. Det er den horisont, de har. Og så satser de på at komme ud af det igen. Det er jo en typisk kapitalfonds logik, som her lægges vurdering. Og det der jo også ligger i det, nu har vi haft her siden 2006, da det blev etableret i 2006, og der har været selv den her børsnotering mange gange, uden at der er kommet noget ud af det. Men nu sætter man en proces i gang, som meget vanskeligt kan standses. Det er ikke bare således, at man sælger de her aktier med 19% til Goldman Sachs. Nej, man forpligter sig til at gennemføre en børsnotering i 2017-2018. Det er ikke noget, der kommer til debat en gang mere. Man tager samtidig to beslutninger under et. Man beslutter sig for at gøre Goldman Sachs til en stor aktionær, og man forpligter sig til at børsnotere. Så nu kommer det ikke til debat med Folketinget fra. Det kan du være sikker på. Ja, okay. Ja, ja. Men det er en proces, der er sat i gang. Det er en fuldstændsraket. Da jeg hørte lidt om programmet her, så abonnerer jeg jo straks på, at jeg gerne siger noget om Goldman Sachs, men det fik jeg at vide, det ville jeg også sige noget om, så det kan jeg ikke sige noget. Men jeg vil knytte nogle andre kommentarer til, som man slet ikke har hørt, og som ikke engang Frank kom ind på. Han plejer dog at have antennerne ude. Så jeg vil komme ind på noget, som har ligget mig lidt på sinde i de senere år, hvor jeg interesserer mig lidt for DONG. Det er nemlig hensynet til elforbrugeren. Man taler meget om staten, om skatteyderne. Nu må vi sælge det her bedst muligt for skatteyderne, men vi skaber en konsensus om, at det skal drives kommercielt, og at man skal sælge det bedst muligt, så det kan komme flest muligt penge ned i statskassen. Men er det der, de hører hjem? Er det i statskassen? Hvem ejer egentlig DONG? Ja, det gør formelt selvfølgelig aktionærerne, og dem kan man jo finde, når man slår op i aktionærforsamlingen, største det er staten med 81%, og så kommer CS med omkring 10%, og resten er så fordelt på nogle mindre. Den største af det er Energi Syd. Men hvis man ruller sagen tilbage, så er det her selskab ejet af kunderne. Det er det meste af dem ejet af kunderne. Det er lidt forskelligt, fordi man har det her store bunkebryllup. Men jeg vil lige prøve at trække historien op, fordi jeg synes, at man skylder et hensyn til det så rundt omkring i verden, som alle sammen har været på Goldman Sachs på et tidspunkt. Men de er også berygtede, og de er så berygtede, at bøger som den her, der hedder Griftopia, og andre, som i høj grad handler om Goldman Sachs, jamen, dem kunne man stable herfra og mange steder hen, fordi der er så mange historier om dem. Og jeg sad lige og bladrede i den her indlæg i gang, og som han skriver, journalisten, der er tidspunkter, hvor at når han ringede til folk, som selvfølgelig kun ville udtages anonymt, så skriver han, så lød det som om, at de tog telefonrøret, når de skulle snakke om Goldman Sachs, væk. Som var det en pose med et hundelort, som man havde samlet op ude på gaden eller noget plastik. Så stor var deres, hvad skal man sige, så stor var deres antipati over for Goldman Sachs. Men en lille smule om Goldman Sachs og de seneste par år. De har været en ekstremt stor del af den finansielle krise. For det første fordi, at de har været en af de investeringsbanker, som var med til at lave de her boligobligationer, som i sidste ende var det, der gjorde, at det hele krakkede.
Altså, de var med til at lave de her meget sofistikerede finansielle produkter, hvor man koblede en masse boligobligationer, som egentlig havde ret lav kreditværdighed, og så fik man det til at se ud som om, at kreditværdigheden var væsentligt højere. Men det, der var særligt med Goldman Sachs, og det var også med en række andre af de her banker, det var, at ikke nok lavede man produkterne og solgte dem til en række investorer. Da man fandt ud af, at de måske ikke var helt så fornuftige eller helt så sikre, som man havde sagt, så begyndte man faktisk selv at investere imod dem, eller spekulere i dem, sådan som man ville tjene penge på dem, hvis de pludselig brød sammen. Så Goldman Sachs skulle stå til ansvar i senatet, de har også skulle afgøre nogle retssager, betale nogle kompensationer osv., fordi der er simpelthen beviser for, at de på den ene side har stået til pensionskasser og andre investorer og sagt, at de skal investere i det her, og så har de samtidig internt e-mails osv. sagt, at det her det er helt crazy, det cracker om et øjeblik, og det eneste, vi kan gøre, det er at spekulere imod det. De har også, særligt i Europa, været ret berygtet for den rolle, de har spillet i forhold til krisen. Og det er fordi, at allerede for 10 år siden, så var de med til at hjælpe Grækenland til at blive en del af euroen og ømuen. Og det var fordi, det er tilbage i 1998 og frem til 2001, hvor Grækenland skulle til eksamen i forhold til at kunne blive en del af euroen, jamen så havde Grækenland faktisk for stort et underskud på de offentlige budgetter i forhold til det, som man måtte have for at leve op til eurokravene. Men Goldman Sachs blev hævet ind som særlig rådgiver, og de lavede nogle forskellige aktioner, hvor de blandt andet fik rykket rundt på deres gæld, så at deres gældsbetalinger var mindre på kort sigt, og derfor så blev underskuddet ikke så stort alligevel. Og så var de med til at nærmest låne nogle penge, som ikke kom til at stå i bøgerne, kan man sige. Og det betyder, at med den manøvre, jamen, så kom Grækenland egentlig med i euroen, på trods af, at de ikke levede op til kravene. Eurostat, som var dem, der skulle tjekke dem, de kunne ikke se det. Og Goldman Sachs endte med at tjene 300 millioner dollars på at hjælpe dem med den her ting. Og på mange måder kan man sige, at det, der gjorde, at Grækenland kom ud i den krise, de gjorde i 2010, jamen det var egentlig, fordi man i mange år havde skjult de problemer, der var, men også fordi man havde betalt væsentligt højere renter de senere år, på grund af de transaktioner, man havde lavet de der omkring 10 år før. Så det var sådan lidt om, at Goldman Sachs gjorde for 10 år siden, men så under eurokrisen, er der også beviser for, at Goldman Sachs opfordrede deres investorer til at spekulere imod euroen. Og det vil sige, at man sagde, at man bruger en masse af deres penge til at købe forsikringer imod, at euroen krakker, og short den også, som det hedder. Det er sådan lidt teknisk, men pointen egentlig var, de opfordrede til, at man lavede de her ting, og når først investorer begynder at gøre det, jamen, så øger man faktisk sandsynligheden for, at krakket sker. Så de var med til at sætte det pres på euroen, som blandt andet gjorde, at en række EU-lande kom i store problemer på det tidspunkt. Og så en sidste ting, jeg også lige vil nævne, fordi at der jo skete rigtig mange ting op til finanskrisen. Det de gjorde der, og det blev opdaget i sommer, det var, at de havde nogle varelærer i Detroit, som flyttede aluminium mellem hinanden med 2 dages mellemrum. Så alt det aluminium, der var de her varelærer, det blev flyttet inden for 48 timer hele tiden. Og ved at gøre det, så levede man op til myndighedernes krav om, at man ikke havde ligesom låst de her råvarer væk. Men der er jo ikke rigtig nogen andre klubben, men det er stadig bare cirkuleret imellem de her råvarer, der er i Detroit. Og konsekvensen er, at aluminiumpriserne er højere, end det skulle have været. Forbrugerne har betalt flere penge for det, og selv Coca-Cola er faktisk nu gået i suget for Goldman Sachs omkring det her. Nå, det er nogle enkelte eksempler på, hvad for nogle problemer de har været involveret i. Og det, der er den grundlæggende fortælling omkring det, er, at det er fordi Goldman Sachs opererer på, ja, der er mange grunde til det, men den tekniske er, at det er fordi, de egentlig opererer på 2 forskellige måder. De er både en bank, som er med til at muliggøre handler fra andre aktører. Altså ligesom hvis Danske Bank laver et lån for nogen som os. Men samtidig er de en privat investor og aktør samtidig. Så de opererer lidt som en kapitalfond, selvom de egentlig ikke er en kapitalfond. Og det er ligesom de her roller, som de rigtig typisk forbandet sammen. I forbindelse med dommen kan man sige, at jamen, der er den rolle, vi ser dem i nu, det er som en aktiv investor, det er det, de går ind og gør. Men når dommen skal produceres om 3-4-5 år, så kunne det også sagtens være Goldman Sachs, der skulle stå for børshåndteringen.
og så vil de sådan set tjene penge på det også. Det vil bare være en del af deres hus. Nå, vi kunne snakke rigtig meget om, hvad der er galt med stedet som Goldman Sachs, men jeg vil også bede om at fortælle en lille smule om, hvorfor de i det hele taget er interesseret i dansk infrastruktur, og hvad kan man forvente, at der sker med sådan nogle investeringer. Og det første er, at infrastruktur er typisk en ekstremt stabil forretning. Når man har energiforsyning som DONG, så har vi jo kunnet se, at det er de mest dominerende spillere i Danmark. Man har næsten monopol på en række måder, på en række områder. Og det betyder, at man har en rigtig, rigtig stort marked, som man er sikker på at tjene en masse penge på. Og det står altså også i den lærebog, som Frank Aaen nævnte, eller det man lærer på første semester på rigtig mange studier, at kan man investere i forretninger, som har tæt på monopollignende markedsandele, og sælger produkter, som der vil være efterspørgsel over fremadrettet energi, jamen så kan man tjene rigtig mange penge på det, hvis man gør det på en god måde. Men typisk har det også været sådan, at med infrastruktur og ikke mindst med energi, så har der jo været en interesse i, at det land, som det drejede sig om, kunne have et stabilt forbrug af det her. Og derfor er det en ting, som man typisk har haft på nationale hænder, altså haft som statslig eje. Men 5 minutter om kapitalfonde, eller hvordan man opererer, når man laver sådan nogle investeringer. Det der er helt afgørende, når en kapitalfond investerer, og Goldman Sachs er ikke en kapitalfond, men med den her investering, så laver de investeringer, der minder om det, en kapitalfond vil gøre. Det er, at man typisk kun har en tidshorisont på 3-7 år. Går der længere tid end 7 år, så er det typisk en dårlig investering for kapitalfonden på synspunkt. Og det er fordi, at benchmarket for sådan nogle investeringer, det er omkring 20% afkast om året. Det afhænger lidt af, hvordan renteniveauet er nu, hvor renten er lavere, så er det sikkert lidt mindre. Men man er kun interessant, hvis man kan slå aktiemarkederne. Og aktiemarkederne, jamen de stiger typisk med 8-10% om året. De sidste 3 år har de stiget med 20-30%, men det er noget sådan, det der er det historiske niveau. Og det betyder også, at man går altså efter at få forrentet sine penge med omkring 20% om året. Hvis man skal det på 3-7 år, jamen, så er det tæt på det dobbelte, man skal have ud af sin forretning, når man er færdig. Og det betyder også, at det er formentlig det, som Goldman Sachs har for øje i forhold til DONG, at vi har fået børsnoteret DONG i 2017 eller 2018, jamen, så er man altså ikke tilfredse ved at have tjent 5% på det, eller 7% eller 8%. Nej, så vil det formentlig være tæt på en 100% forretning, man går efter. Når man så går ind og tager sådan et ejerskab, så betragter man sig det, som branchen selv kalder for aktive ejere. Og det betyder, at man ikke bare sidder passivt over i hjørnet og ser på, hvordan ledelsen agerer, men at man bruger alle sine egne kompetencer og sine egne penge til at hyre rådgiver osv. til at gå aktivt ind i, hvordan virksomheden bliver styret. Man vil simpelthen typisk presse bestyrelsen eller ledelsen til at lave forskellige frasalg, forskellige opkøb, lave nye strategier osv. Og det, der er helt afgørende og sådan ret grundlæggende, det er den måde, man ser på en virksomhed, når man investerer i den fra sådan en side her. Så ser man på den som noget, der består af 100 små enkeltdele, som alle sammen skal give et vist afkast på den investerede kapital. Det lyder lidt teknisk, men pointen er, at hvis man er medarbejder, eller hvis man er almindelig borger i Danmark, jamen, så ser man formentlig på DONG som en helhed, på noget, som man har en interesse i, skal eksistere i de næste ikke bare 10 eller 20 år, men egentlig også 30 eller 80. Stedet skal det blive nogle gode arbejdspladser, som skal give god energi, og som skal sørge for, at Danmark kan investere i grøn omstilling. Men hvis man er investor, som agerer ud fra den her kapitalfondslogik, så ser man på det som noget, der måske består af 50 forskellige afdelinger, hvor der er nogle penge forbundet i hver af de her afdelinger, og hvis den ene afdeling ikke giver tilstrækkeligt højt afkast i forhold til de penge, så kan man lige så godt sætte den fra eller lukke den. Og til gengæld så rykker man penge derover, hvor at der er et højt afkast. Så det er sådan helt to, eller det er nogle meget forskellige måder at se på en virksomhed på, og dermed også forstå, hvad en arbejdsplads er. Et par hurtige eksempler, fordi dem er der desværre en del af, på hvorfor at det ikke altid er så godt at få sådan en investor herinde. TDC blev nævnt før. TDC blev opkøbt af en kapitalfond for snart 10 år siden. Eller 5 kapitalfonde var det faktisk. En enkelt faktor, bare i forhold til dem,
De her kapitalfonde, de tog et udbytte til sig selv ud på 43 milliarder kun et par måneder efter de havde overtaget TDC. Det var dobbelt så meget, som de havde betalt for at overtage TDC. Det kan nogle gange være lidt svært at forstå, hvordan man kan gøre sådan noget, men det kan man altså teknisk set. Historien om TDC var derudover også, at der blev trukket en del værdier ud af det. Der blev spekuleret i, at man skulle tage mindre skat til den danske stat. Der blev afskediget folk, der blev skåret ind til benet. Og en af de store udfordringer har også været, at man ikke investerede fremadrettet, som man har gjort tidligere. Post Danmark er også blevet privatiseret, eller en del af det. Man solgte en fjerdedel af Post Danmark til en kapitalfond, der hedder CSC, for et par år siden. Og ud fra det, vi hører fra medarbejderne der, jamen, så betød det også, at arbejdspladsen og virksomheden ændrede kultur fra den ene dag til den anden. Man så det ikke som en opgave at levere post til danske borgere, men nu til at tjene penge til ejere. Et andet eksempel, bare for at tage det med, fordi der er ikke så mange infrastruktureksempler på i forhold til kapitalfonde, men der er trods alt nogen. Og et er fra Irland, hvor der var et irsk, også tilselskab, der hedder Iacom, som blev overtaget af kapitalfonden i 2001, mener det var. Og der så man også, at gælden steg, den havde ligget omkring 25% af deres svar til selskabets værdi, balance, og så steg den til 70%, og så solgte man til en anden kapitalfond på et tidspunkt, og så steg den til 117%. Og det er fordi, man bruger altså gæld til at... omkring krisen, jamen der var man faktisk nødt til at gå til den irske stat og bede dem om investeringsstøtte. Nå, den sidste ting, jeg vil sige så, den grundlæggende pointe er, at der kommer til at være pres på dom på en helt anden måde med Goldman Sachs som en del af ejerkredsen, og historien viser, at Goldman Sachs de vil gøre alt, hvad de kan for at tjene penge, og de vil også gøre det på områder, som de fleste af os nok ikke mener er helt rigtigt. Og det, der måske køber mig mest i forhold til det her, det er, at noget af det, man snakker rigtig meget om i international økonomi i øjeblikket, det er, at vi havner et sted, hvor at dem, der tjener flest penge i samfundet, ikke længere er dem, der skaber værdier, men dem, der hugger, eller hvad skal man sige, dem, der er bedst til at rave værdier til sig. Og de mest ekstreme tilfælde, som bliver fremdraget af forskellige økonomiprofessorer og eksperter osv., det er banker, som var tæt på at gå ned i krisen, som så blev reddet af staterne, og så sidenhen har kunnet låne penge til enten 0 kroner i rente, eller nogle gange det, der hedder negativ rente, men stadigvæk tjener en masse penge for at låne ud til borgerne. Men det andet eksempel, man nævner, og det er sådan det endnu mere klassiske, det er råvarer. Så man tager Rusland frem, og så siger man, at alle oligarkerne, der blev rige i Rusland, det var fordi, at privatiseringen af den sovjetiske infrastruktur skete på en måde, hvor der var enkelte personer, der fik nogle meget store andele. Så nævner man lande som Nigeria og olien der, og så tager man andre eksempler som Mexico, hvor at for tiden verdens rigeste mand, Carlos Slim, og han er far, fordi han også overtog et teleselskab på en måde, som var ekstremt forbrændt. Min pointe med at nævne det er, at jeg synes, det som man er ved at gøre med Goldman Sachs, med de helt fordelagtige vilkår, man giver, det minder om det her rent-seeking, som man ser i mange andre lande. Jeg synes, det er lidt ekstremt, hvis det er det, som vi er i gang med i Danmark, at lave forretninger på en måde, hvor at der er en aktør, der kan score kassen på det, der er vores fælles ressourcer, og det, som kan skulle gøre, at vi har stabil energi og infrastruktur i fremtiden. Tak. Tak. Selskabet i denne verden, der sælger en afgørende indflydelse til en investor, uden samtidig at vide, hvad investorens interesse dybest set er. Og det har man altså åbenbart ikke gjort her, vi kan i hvert fald ikke få det oplyst. Vi kan ikke engang få oplyst, hvem det er, der ejer de aktier i Goldman Sachs. Altså vi kan få at vide, det er Goldman Sachs, der lige har selskabet, det var helt rigtigt, i Luxembourg, er også i sig selv virkelig problematisk. At det er via Luxembourg, for som det er skattely land, ikke? Men vi kan ikke engang få at vide, hvem der så bagved ejer de andele i gulv, hvad hedder det, dom, som man får. Det er også helt ufatteligt, og jeg har også mere spurgt, kan hvad hedder det, Folketinget vedtage at sælge en afgørende aktiepost i dom til nogen, man ikke ved, hvem er?
det burde ikke kunne ske. Jeg kender ikke eksempler på, at man sælger afgørende indflydelse til nogen, man ikke ved, hvem er. Men så ser det ud i øjeblikket, at man vil sælge 19% med en masse vetorettigheder tilknyttet, uden at vide, hvem køber er. Man kan godt få at vide, det er Goldman Sachs. Man kan godt få at vide, det er selskabet i Luxembourg. Men man kan ikke få at vide, de kan ikke få at vide, indtil videre i hvert fald, hvem er bagved har puttet penge i. Altså, hvem er de egentlige ejere af det selskab, der hedder New Energy Investment? Vi kan ikke få at vide, hvem de egentlige ejere af det selskab er. Det er da også fantastisk. Hvordan går det? Ja, Tulle. Den er jo pakket, og så...